tre nætter før månen atter slog sine horn i fuld cirkel, da den komplet fra sin disker så højst oppefra ned på jorden. Sne Medea sig ud af sit hus på nøgne fødder, med hovedet bart og håret strømmende ned over skuldrene. Med usikre skridt gik hun i midnattens dybe tavshed, alene. Fugle, dyr og mennesker lå og sov. Intet raslede i hækken. Bladene lå stille, og tågen dækkede alt. Kun de hvileløse stjerner strålede på himlen. Medea rakte armene mod dem, drejede tre gange om sig selv, sprøjtede tre gange sit hoved med flodens vand og udstødte tre vilde, vibrerende skrig. Så sank hun på knæ og bad. Vildt højt op gennem luften susede hun og så Thessaliske tempe ligge langt nede. Nu styrede hun sine drager mod Ossa, Pelion, mod Otrys, Pindus og Olympus, hvor hun samlede urter. Nogle plukkede hun med rod, andre skar hun ved stilken med sin bronzeknivs kurvede blad. Mange græsser tog hun fra Epidanus' bredder, fra Amfrysus og Epineus. Vand hentede hun ved Peneus og Sperkeus og de boebiske kyster. Planten, der kan forlænge liv, plukkede hun i Antedon over for Euboea. Hun undgik enhver mandlig kontakt og byggede to aldre af tørv under åben himmel. Til højre, Hekate. Til venstre, Ungdom. Hun gravede to grøfter omkring dem og skar halsen over på et sortpelset får. Hun fyldte grøfterne med dets blod og sang over dem, mens hun gød kopper af vin over blodet og kopper af varm mælk over vinen. Hun påkaldte jordens ånder og bad til skyggernes konge. Unat, mest trofaste vogter af mine hemmeligheder. O gyldne stjerner, som med månen følger efter dagens strålende lys. O Hekate, træformede gudinde. Du, som ved alt, hvad jeg gør, og kommer mine magiske remser til hjælp. O, du jord, hvor de kraftige urter bor. Du er deres mor. O briser og vinde, o bjerge og floder, o søer, alle ånder. O lund og nat, kom til stede